Noxion belysning af nødudgange. Det fungerer perfekt. Den kan monteres direkte på loftet, på væggen, skrues på og drejes nedad. Der findes også et ekstra sæt, der kan købes til montering i et nedhængt loft med beslag på siderne. Den er meget hurtig og nem at åbne. Man åbner den på denne måde. Kablerne tilsluttes, og de kan føres enten ovenfra eller bagfra ved at fjerne dækslerne. Den har 3 timers belysning takket være det indbyggede batteri. Så den giver altså 3 hele timers nødlys, om nødvendigt, hvis strømmen pludselig skulle gå hen og forsvinde. Og derefter kan den meget hurtigt og nemt monteres og lukkes igen på denne måde. På siden skrues der specielle skruer af, og der kan man nemt indsætte forskellige retninger, enten udad eller til siden. Break time er lige med 0,5 sekunder. Sættet indeholder 4 forskellige skilte, der peger i forskellige retninger. I pakken er der også 2 skruer, så den kan monteres. Et yderst simpelt produkt og nemt at installere, som varmt kan anbefales.